Hej alle sammen, og i dag skal vi lege flasken peger på sammen med min far. Men hvor er min far? Han er bag kameraet lige nu. Og det er et kamerastativ, vi bruger lige nu. Så lad os bare gå derud af. Vi ligger ret tæt på skov, så lad os gå derud af. Og jeg sidder på en ATV. Peger på, så ja, og vi er kommet et rigtig godt sted hen, og vi svarer med. Det skal være rigtig, så er det mig, der starter? Det er dig, der starter. Okay. Så skal vi huske at gøre, så kameraet også kan se. Så hvis jeg nu sætter mig over til den her side, du sætter over til den her side. Så husk at snakke højt. Okay. Selv. Nå, først skal vi jo lige øve os og se om vi kan dreje den. Jeg prøver også at jeg kan dreje den. Det kunne jeg godt. Okay, vil du finde på det først, som flaskehalsen peger på skal? Flaskehalsen peger på skal derned og tilbage. Hele vejen rundt? Så ned ad stien der, og så rundt og hele vejen op igen? Ja, sådan her. Yes. Det er modtaget. Det skal du. Og 2 runder. Men er du klar så? Ja. Det skal jo være den, som flaskehalsen peger på, er det ikke? Ja. Ja. Jeg starter. Ja, du starter. Ej, det blev mig. Satans. Skovløb her. Er det sjovt? Jeg tager lige sammen med dig. Okay. Godt. Okay. Så siger vi... Blev du forpustet? Nå. Den, som flaskehalsen peger på, skal gå hen og kramme det der træ med bar mave. Du har ikke tabt endnu. Nu skal vi se, hvem der taber. 3, 2, 1, nu! Må jeg se igen? Noget jeg kan se. Okay, så det er min tur til at snurre rundt. Yes, også til at finde på. Det er din tur til at finde på først. Okay.
mig! Okay. Er det der træ? Nej, du kan tage mig selv. Ja, der er det her og det her træ. Det var en dårlig leg. Okay. Vi skal rejse videre. Yes. Okay, så. Okay. Den, som flaskehalsen peger på, skal spise et vist blad. Og der er mange herovre. Men skal man sluge det? Nej. Okay. Er du klar? Jeg håber, det bliver dig. Prøv at sætte dig lidt længere tilbage. Sådan. 3, 2, 1, nu! Nej! Ja, og man skal ikke og det skal du tygge på. Ja, jeg skal lige se. Ej, der er heldigvis ikke noget jord på. Du skal ikke sluge det. Dårlig udfordring. Okay. Den, som skibet peger på. Det der er en flaskehals. Den, som flasken peger på, skal gå dybt hen til den der træstamme og tilbage igen. Okay. Den der træstamme. Helt deroppe på bakken. Ja. Okay, vi viser lige til kameraet, hvor den er henne. Ja. Den der helt derovre. Jeg zoomer. Helt deroppe. Okay, jeg håber ikke, jeg taber. Det tror jeg så ikke. Okay, lad os gøre det. Yes. Okay. Du tager udfordringen for mig. Løb! Ja. Var det en hård tur? Ja, du kan godt prøve det. Nej tak. Men far, Ja. det var dig hele tiden, godt? Ja. Og så tog du mine udfordringer for mig. Fordi jeg ville godt have en. Ja. Nå, men skal vi sige, det var det for det her sted? Så kan du lige sige farvel til kameraet. Så går vi videre til det næste sted. Men far, jeg tror, vi lader ATV'en stå. Vi lader ATV'en stå. Den kan ikke køre over broen. Jo, det kan den altså godt. Farvel! Vi er til købmand og skal købe noget slik-agtigt. Skal du selv filme? Ja. Og det er det.
ting. Og slåsarens. Og chips. Jeg skal have noget af mad. Noget slik. Og noget stærk kyllingekøller. Og slik. Far, hvor er slikket? Og se, der er mere herovre, skat. Paprikagummi. Så vil jeg også gerne. Hvor meget kilo er det her? Den er lidt for stor, tror jeg. Den kan du ikke spise selv. Hvad? Den her. Skal du have alt det? Ja. Du skal huske, det er jo dine egne penge. Har du så mange? Jeg har ikke min. Nej, men du låner bare mig. Ja. Okay. Skal du have alt det der? Ja. Okay. Hvad sker der, hvis den her kører mig ned? Vi kan jo prøve. Gør det ondt? Det tror jeg. Vil du sige farvel? Farvel. Kan du ikke sige noget?